Det handler om smertefri menstruation. Mit navn er Charlotte Bæk, jeg er læge, og her vil jeg gerne vise dig, hvad du kan gøre, sådan at du let kan dæmpe kramper og smerter under menstruationen på bare 20 minutter. 50-90% af alle kvinder har menstruationssmerter, og derfor har jeg lavet det her minikursus. Det handler om, hvad man kan gøre via naturlige metoder uden kemi. Giselle på 28 år siger, min menstruation er blevet næsten helt smertefri. Isabella Let, 27 år, siger, det bedste er, at jeg ikke længere føler mig oppustet før eller under menstruationen. Josefine Gossmann, 32 år, siger, det er helt utroligt, hvor meget bedre jeg har det. Stort set ingen kramper eller oppustethed mere. Tak for et fantastisk kursus. Minikurset har 5 moduler. Det handler om, hvad du kan gøre, og der er 9 ting, du skal købe ind og gøre klar. Hvordan du gør det, og hvorfor du skal gøre det, det er evidensbaseret. Hvert modul indeholder en kort video og et handout med de vigtigste ressourcer og pointer. Og så er det let og brugervenligt, så alle kan være med. Spørgsmålet er, om du kan nå det. Hvis du tilmelder dig nu her i dag, kan du stadigvæk få kurset til gammel pris. Det foregår på min hjemmeside, charlottebæk.dk, under menupunktet Kurser. Jeg glæder mig til at se dig. Indtil da, ha' det rigtig godt. Hej.